Overalt i landet skal kommunerne sørge for, at borgerne kan sortere deres affald i 10 forskellige fraktioner. Og mens nogle kommuner er i mål, kommer den nye affaldssortering først til Ærø i starten af næste år. Allerede nu kan borgerne dog begynde at forberede sig på ændringerne, samt en prisstigning på afhentning af affald, fortæller Fyns Amtsavis. Hvor meget prisen stiger, er dog endnu uvist, da opgaven lige nu er i udbud, så operatøren og prisen indtil videre er ukendt. Det ligger dog fast, at hver husstand vil få tre nye affaldsbeholdere, og som noget nyt får man mulighed for at betale for at få hentet beholderne på sin egen grund, hvis man ikke kan eller vil sætte dem ud til skil. Samtidig vil borgere i centrum af Marstal og Æroskøbing kunne fortsætte med den nuværende sikkerordning. Efter sommerferien vil Ærø Forsyning begynde at informere i detaljer om affaldsordningen, og borgerne får mulighed for at se de nye affaldsbeholdere og stille spørgsmål. Når DGI landstævnet løber af stablen fra den 30. juni til 3. juli i Svendborg, bliver det med 20.743 tilmeldte deltagere. Da DGI og Svendborg Kommune tilbage i 2016 aftalte, at landstævnet skal afholdes i Svendborg, erklærede de et mål på 25.000 deltagere. Men helt så højt nåede man altså ikke op, da billetsalget til landstævnet forleden lukkede. Formand for DGI, Charlotte Bak thomassen erkender, at målet ikke er nået, men hun lægger også vægt på, at målet blev sat før tiden med coronanedlukninger, som har skabt usikkerhed i forhold til, om folk tør tilmelde sig større arrangementer. Samtidig mener hun, at coronanedlukningerne har medført, at der nu er ekstraordinært stor kamp om folks tid den første uge i skolernes sommerferie, nu når alt er åbnet op igen. Der er dog stadig mulighed for, at deltagerantallet til landsdævnet kan stige, da de knap 21.000 solgte billetter er billetter, der gælder til alle landstævnedagene. Nu er der så sat dagsbilletter til fredag og lørdag til salg. Fyns første asfalt-pump-track står nu færdig i Tved. Her er lokale kræfter gået sammen om at skabe et nyt fælles uderum, hvor ikke-motoriserede køretøjer kan slå sig løs på banen, sparker og sving. Pumptracken indbyder til leg og træning for både børn og voksne på for eksempel cykler, rulleskøjter, skateboards og løbecykler. Banen i Tved er blevet til i samarbejde mellem Tved Skole og den lokale gymnastik- og idrætsforening, samt boldklubben og forsamlingshuset og lokale borgere og Svendborg Kommune. Projektet har været undervejs siden starten af 2021 og er støttet af Svendborg Kommune, Lokale- og Anlægsfonden, Nordea-fonden samt Vejstrup Blik og VVS og private bidragsydere. Ukrainske børn og unge på Langeland får nu mulighed for gratis at deltage i fritidsaktiviteter i de lokale foreninger. Nordea-fonden har således doneret 200.000 kroner, der kan søges af de lokale foreninger, som så kan tilbyde gratis medlemskab og udstyr til børn og unge, der er flygtet fra krigen i Ukraine. Puljen rækker til at kunne hjælpe op mod 75 flygtede børn og unge til at komme ind i det lokale foreningsliv og for eksempel dyrke sport, gå til spejder, få undervisning i musikskolen eller deltage i aktiviteter i ungdomsskolen. Støtten kan søges til børn og unge op til 25 år fra Ukraine, der har fået opholdstilladelse og nu er bosiddende i Langeland kommune. Flere af landets smukkeste haver finder man på Sydfyn, i hvert fald ifølge en liste over de 50 smukkeste haver i Danmark, som foreningen The Danish Club har udarbejdet sammen med den internationale haveekspert Toby Musgrave. De 50 udvalgte haver er primært haver og parker tilknyttet godser og slotte. Og blandt andet haveanlæggene ved Egeskov Slot og Holstens Hus er med på listen. Men også et par andre sydfynske haver er med i det fine selskab. Det gælder medicinhaverne i Tranekær og de japanske haver ved Broby. De fire sydfynske haver på listen er alle gengangere fra sidste år, hvor listen for første gang blev offentliggjort. Dengang var også Tronsehaven på Tåsinge med på listen over de 50 smukkeste haver i Danmark. I år bliver højst sandsynligt sidste sæson med livreddere på Christians Mene Strand, det skriver Fyns Amtsavis. Tilbage i 2018 besluttede Svendborg Kommunes Teknik- og Erhvervsudvalg at nedlægge livredderordningen på Christians Mene Strand som en del af besparelserne for budgettet for 2019. Dengang valgte lokale virksomheder at betale de udgifter, som kommunen hidtil havde dækket, så livredderordningen kunne fortsætte. Sidste år sluttede den ordning, og i år er det så kommunen, der har fundet pengene på driftskontoen for grønne arealer. Nu er der i midlertid en ny sparerunde i sigte i Svendborg kommune, og med den er der altså lagt op til, at der ikke er penge til endnu en gang at finansiere livredderordningen, som derfor ser ud til at forsvinde fra Christians Udstillingen af årets pressefoto 2021 kan nu opleves i Svendborg. For andet år i træk er det nemlig lykkedes det naturhistoriske museum Naturama at trække udstillingen til fyn. Udstillingen vises i Naturamas ottekantede sal, hvor det er muligt at se alle de nominerede samt vinderbillederne fra årets konkurrence. Mette Tybo, der er direktør for Naturama, ser det som en stor ære at få lov til at vise årets allerbedste fotografier frem. Hun ser det som en god mulighed for at vise Naturama frem, ikke bare til fotoentusiaster og mediebranchen, men også nye og gamle gæster. Og hun håber også, at skoleklasser vil få glæde af at bruge udstillingen i undervisningen. Udstillingen kan ses på Naturama frem til lørdag den 28. maj.